Please, jeg kan bruge det her image. Er det ikke jeg, Thomas? Ej, hvor er det vildt! Nej, hvad er det, Thomas? Nej! Det er gigachat. Nej, Thomas, hvornår tog du det, mens du var sad i lastbilen, eller hvad? Yes, jeg tog det, mens jeg sad og kørte. Du ligner Buzz Lightyear. Thomas, bare rolig. Jeg er ved at tegne dig som Buzz Lightyear i tiden. Thomas, fuck er det der, bro? Bro, det ligner bare, du har tegnet en klovn i en spacesuit. Bro, man tager lige at tage mit røvhul på Sten og Lein VC. Jeg har tre mokke. Ej. Nej! Sorry! Der er no way, du lige gjorde det der. Fuck med det der. Er du den der fucking fugl for den der cartoon? Seriøs. Regner, de flashes der, Regner. Der bliver flashet Regners flash. Regner, du kaster aldrig nogen flashes. Hvad fanden var det der lort, da du flashes en time, men du flasher fjenden? Regner, du kaster en flash? Nej, prøv lige at høre her. Ej, nu er jeg kraftedeme sur. Regner, du kaster en flash lige ud af nogle mongol eller sådan noget. Ja, det er fedt. Fuck, mand. Bro, når vi to vil mødes, så bliver du body slam. Du får at tæske en land, mand. Du får lov til at se, hvordan det er ude på landet, bro. Skal vi gå nu ned? Nej, kom nu, drenge. Lad os bare gå bagved, så. Nej, vi skal bagved. Eller ham lave noget larm der alene, så. Hvad? Prøv at se ham! Hvad er det der? Oliver, i vores mange år, så har vi ikke set en større retard. Hvad er det her? Jeg kan ikke mere, drenge. Hvor I også sidder som hårvoks. Hold nu kæft. Nej. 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 Jeg bor resterne på tarmskyldningen. Wow. Vigtigt spørgsmål. Ja, vil I dinglerips i før eller efter cornflakes? Før. Men hvad så når I skal tørre jer, efter I har lavet bummelum? Ja. Gør I det opad eller nedad? Altså, jeg tør for røv. Oh, fuck, bro. Honestly, jeg tror i det her tilfælde, der skal man bare sådan sige, det er tanken, der tæller. Ligesom når man er børn, ikke? Det kan godt være, de tegner i et fucking grimt billede, men det er tanken, der tæller, you know what I mean? Thomas' forældre, de lavede også noget lort, men de elsker ham stadigvæk. Oliver. Oh my god, bro. Oliver, gå nu ud og sæt dig på den der fucking lokumsvubber igen, altså. Det har jeg allerede gjort. Den er gået i stykker faktisk, fordi jeg satte på for hårdt på. Den knækkede op i mig, så jeg skal faktisk til lægen. How the fuck får du gummipartiet af en fucking svubber op i røvhullet, bro? Det er fordi, når du stikker den hårdt nok op, så begynder det der gummi der at glide bagud, ikke også? Ej! Så det du siger, du kan ikke skide, før du får den ud? Nej, det kan jeg ikke. Men Regner, han har gået i 18 dage uden at skide, så må ikke jeg kan gå i, det ved jeg ikke, noget tid uden at skide. Og på dag 17, så kan du smage lort i munden. Nej! Jeg vil være ja. Seksuel, ikke med dig, men med mig selv. Honey, det kan vi. What the fuck? Det tager kun 20 sekunder og koster ikke en ski. Har du nogensinde... Emilie, selvfølgelig det har du. Ja, hvorfor spørger jeg overhovedet? Du har jo prøvet at bruge en trådløs støvsuger. De er ikke lige så gode som dem med ledning, for der er ikke lige så god sugeevne. Nej, men det er fordi hun er en trådløs støvsuger, du så ved. I vil gerne. Jeg tror, jeg har noget støv ned mellem benene. Kommer du ikke og slutter det? Væk? Støvsuger det væk? Kenneth, du skal simpelthen søge lægehjælp. Jeg skruer lige helt op for sensen. Er det her nok sens, tror jeg? Den kan jeg også lave. Det der lige måske, det er ikke det bedste attempt, jeg har set, det der godt nok ikke det. Ja, ja. Så fucking dårlig. Kom nu! Tag ham for helvede! Støvsug ham! Støvsug ham! Hey, gang. Det var Thomas' røvhul. Det er den der bokbok, han har givet. Højst dig. Bro, hvad fanden mener du, man? Hvor fanden er Akon henne? Hvor fanden er Akon henne? Kelsen, havde du den? Ja, han havde sgu da din idiot. Ej, hvorfor fanden er vi en noobis?
Fordi det er deres winrate. Du kan jo se vores, den er højere din omega spasser. Omega spasser! I'm going to commit great crime. I'm going to bust nut. Bust nut in water tower. Go a long toilet. Back to me. Man hedder Weedy Meedy. Back to me. Don't give me bomb and fast. Ali, what was the drop? Weedy Meedy. Yes, my friend. I love weed, man. It's good for you. You from Guatemala, my friend? Yes, I am. Åh, William, du leger godt nok, Mille. Der var sgu da ikke nogen molly nogen sted. Nej. Ej, det er fordi, der sidder mellem balleren på Oliver og de der spændstige mandeballer, hva'? Spænd. Bro, please aldrig nogensinde sige det til mig igen. Dine spændstige bandemaller. Oliver, du er så fucking heldig. Kom herop, kys mig på mine bløde læber. Gider du godt holde din kæft instantly, venner, så 180. Og så skyder jeg min toes. Ski, buddy. Hvordan dine fødder ser ud, bro? Bro, din fucking... Din ankel, bro, din fod, den er fuldstændig fucked. Giv mig her! Hvem fanden er der, der beat os i midt i baggrunden? Ja, det hørte jeg også. Er det dig, Thomas? Ja, ja. Vi vil være snak for helvede. Su sød sovs med nuggets. Double bacon cheeseburger på bacon. Bro, altså, hvordan taber vi? Hvad skete der? Ja, bro, fordi vi bliver tre mand skudt igennem en fucking smoke, mand. Bag electric. Fik han tre, mens han sprøjtede igennem smoken? Det er jo ja, sygt. Ja! Han sprøjtede jo bare. Hvor fuck, hvor er I bare dårlige, mand? Hvad snakker du om, mand? Hvad snakker du om, der er sygt? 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 Åh, nu kæft, din syge højde, man. Bro, han har en stat trick til butterfly knife. Butterfly? Butterfly. Stat trick butterfly. Hallo, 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 Nej, det er så hot nu for helvede, man. It's me, Mario. Dash one short. Why the fuck did you... Hvad er der, der står, man? Der står han og nigger. Hvad sagde du der? Hvad? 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 Jeg mener... Der lå en lille luderdreng, mand. Tag din telefon, mand. Puh, jeg er stærk ostekugle. Jeg elsker dig. Hvad var det? Ej, Laura. Hey. Jeg vågnede op for 20 minutter siden. Hvad? Fordi jeg faldt i søvn. Queen, mens. Hvor fanden? Du er den helt væk i den ansigt. Han, du så ham? Jeg er stadig med top mand. Hvad fuck var det? Fuck, hvad skulle du over sidst, seriøst? Jeg skal minimum have et game mere i hvert fald. Vi skal i hvert fald ikke have William med. Hvad the fuck fik du ikke 40 kills? Hvad the fuck fik du ikke 40 kills? Det ved jeg ikke, bro. Har du overvejet at gå hen og vende burger på Mac'en i stedet for? Som man siger, hvis din YouTube-kanal den flopper, så kan du altid gå hen og lave en whopper. Ej. Bare for mig, Thomas. Det var sgu det, jeg gjorde. Jeg skal egentlig også slå en brud. Fuck i helvede, Dots. Tabte du lige røvhul, eller hvad? Ja.